Ja, velkommen til en ny del i den her blog omkring jeg, og hvordan det fungerer som en del af meditationen. Og grunden til, at jeg tager op det her tema, det er fordi, jeg synes mange gange, at det jeg, det fylder for lidt i det meditative arbejde, og dermed så synes jeg, at meditationerne bliver ligesom lidt afstumpet, fordi de har ikke ligesom ikke hele processen med. Nu vil jeg ligesom, har jeg tænkt mig også ligesom fortælle lidt om det her jeg, på en sådan helt banal måde, hvis man går helt ned i det mest elementære system. Så er det sådan, at hvis jeg nu for eksempel får lyst til en sluk kaffe, fordi jeg ligesom skal få nok kraft, eller hvad man nu indbilder sig om at få af kaffe, så opstår der ligesom hernede fra, nogenlunde fra her, nede ved maven, nogenlunde dernede, og så strømmer der en strøm op. Og efterhånden som min lyst og min behov for kaffe bliver større og større, så kan man mærke ligesom den her strøm og energi, den kommer højere og højere, så den kan godt komme helt herop og på en bestemt måde. Og den skaber så også lidt uro i kroppen. Men i begyndelsen, kan man sige, så er den her uro, den er ikke sådan voldsom, påtagelig. Men efterhånden, som den kan begynde at dukke op, så kan jeg også se, at der kommer for eksempel nogle bestemte blå-violette sjove farver, som jeg ligesom er erfaringsmæssigt ved, at det har man ligesom nogle behov at gøre for forskellige ting, som kroppen har brug for. Så derfor så ligesom så ved jeg ligesom erfaringsmæssigt, når jeg ser de der farver, så er det fordi, jeg mangler noget. Og det, der sker her, kan man sige, det er det, som vi kalder for æterlegeme, som så begynder at gøre sig gældende. Altså normalt, når æterlegeme, ligesom, når man har sådan faldet til ro og ting, så strømmer ligesom æterlegeme sådan ikke ligesom ret harmonisk omkring ind. Men når man så begynder at savne noget på forskellige måder, så begynder det ligesom at gøre sig gældende og ligesom at bevæge sig på en række punkter. Det, der så sker, kan man sige, når den her trang så til kaffe eller til andre ting bliver stærk nok, så begynder den ligesom at gå ud i en anden del af min aura, som hedder astrallegeme. Og hvis vi nu gør det lidt enkelt, så kan man sige, at mit astrallegeme sådan her nu, det står sådan her, og så går det ned, og så ned til gulvet, ned under mig, så det står som en slags oval figur. Det er sådan, man normalt plejer at beskrive astrallegeme i sådan nogle bøger om aura, så det er ligesom, så det er altid godt at tage udgangspunkt i noget, som er kendt. Og det, der så sker, kan man sige, det er ligesom at den her behov for kaffe, den begynder så ligesom at så strømme ud i det her astrallegeme og gøre opmærksom på sig selv. Og det, der så sker, det er ligesom, at det astrallegeme så begynder ligesom at gøre noget som mere fornuftigt. Altså normalt er det sådan, at man plejer at sige, at astrallegeme, det har med drifter og begær og sådan ting at gøre. Og det er både rigtigt og forkert, fordi selve ligesom, driften, kan man sige, den kommer egentlig fra æterlegeme, sådan fra nogle indre behovsmæssige ting, og så strømmer den ud i astrallegeme. Og så begynder astrallegeme at agere på det her behov, for ligesom at få det tilfredsstillet. Og det er jo sådan det, som vi kalder for lidenskaber og begær, og hvad vi nu kalder det for, alt sammen. Altså det er noget, som udfolder sig i det her astrallegeme på det sociale plan så. På den måde, at det ligesom, og derfor så siger man også i den klassiske litteratur om arve, at astrallegeme har noget med drifter at gøre. Men der er også andre ting i astrallegeme, som for eksempel har med fornuft og rationalitet at gøre. Så når ligesom astrallegeme faktisk begynder ligesom at mærke, at nu er jeg sulten, eller tørstig, eller jeg har brug for kaffe, eller sådan ting. Så,
så begynder, kan man se på astrallegemet, så begynder ligesom en ydre del af det, det begynder så også ligesom at rette sig ud mod verden. Og begynder på en måde at tænke på forskellige måder. Og så finder det ligesom ud af, hvor er der nogle af de ting, jeg har behov for. Og så kan man så se, at det dele for eksempel af astrallegemet, for eksempel, det på en måde løber ned i køkkenet. Men det gør det ikke, men det bliver stående her. Men så ligesom er der i selve astrallegemet, det er der en slags erindringsbillede af den virkelighed, som er min. Det vil sige, den astrallegemet kender mit hus, hvor jeg bor. Og hvis jeg har været nede i køkkenet i går eller for en par timer siden, og simpelthen set, hvad der er af forskellige ting, jeg har brug for, så ser astrallegemet de her ting, og så holder det faktisk fast på det som en slags billede af virkeligheden. Og det så er der en del af astrallegemet, så den begynder så ligesom at gå ind i den erindring af, hvad jeg har i køleskabet og alle de her ting. Og så begynder det at agere på forskellige måder. Så begynder det også, hvis du så husker, at jeg havde for eksempel noget i køleskabet, eller havde noget et andet sted, så kommer den erindring der, den bliver så sendt ind, den deler mig. Mere i mit etterlegeme. Men så sker der samtidig, at der sendes nogle ting op til min hjerne, hvor der sidder ligesom nogle andre mere, kan man sige, fornuftsagtige, kan man sige, eller forstandsagtige instanser, som har med tænkning at gøre i en vis forstand. Og så ligesom så begynder jeg at reagere. Så kan man se ligesom, at den del af den her tænkning, del af mig, som har med mit mentallegeme, ser man det gamle læge, og så det her astrallegeme, det begynder så samle sig på en bestemt måde. Sådan ligesom, at jeg bliver samlet, og hvis jeg så rigtig er sulten, eller rigtig trænger til noget, kaffe eller hvad det er for noget, så rejser jeg mig op, og så går jeg ned. Og mange af de her processer, som folk har, altså særligt synes jeg, det er sjovt at se på, at sådan nogle unge mennesker er unge, men altså sådan, til de i hvert fald er 30 eller sådan der omkring, ikke? Så kører enormt mange af de her processer, de kører helt spontant, automatisk, så ligesom når de bliver sultne, så går de rundt, og ligesom, man kan ligesom se, at de bliver styret af sådan nogle impulser af forskellige art, og deres forskellige astrallegemer og etterlegemer, og det her mentale her, og behovet og jeg og alt det her. Det ligesom reagerer sådan hele tiden meget spontant. Og i det her spontane liv, så der lever der et helt bestemt form for liv, som er en meget vigtig del af vores liv. Og når man begynder at meditere, så lærer man på en måde at så kontrollere det her liv. Altså det er ligesom grundlag for det at meditere, at man ligesom kontrollerer det her spontane liv. Men ikke, altså på den anden side, så skal det heller ikke blive sådan, at det skal blive sådan meget rationelt på den måde, at man skal ligesom stille op nogle regler og sådan ting. Fordi så bliver det ligesom for forstandsagtigt. Og det er heller ikke det, man går efter, når man mediterer. Når man så begynder ligesom at få en slags kontrol med de her, kan man sige, spontane sider af ens liv, så opstår der en slags form for ro i en sjæl. Og den her ro, den består så i, at det her astrallegeme, som ligesom, hvor de her, kan man sige, ting bliver udført i praksis. Altså når jeg er sulten, så strikker jeg mig ud efter et eller andet, uden at se på det. Hvis jeg vil have en kop kaffe, så strikker min hånd herud og skal tage en slug kaffe. Så behøver jeg ikke se koppen, og jeg behøver ikke se, hvad der er i den, på mange måder. Jeg bare fylder min krop med kaffe, og så ligesom så forfalder jeg til ro igen. Ikke? Men efterhånden, som man så mediterer, så begynder man at føle, ligesom, at man skaber en slags form for ro omkring sig selv, som ligesom er uafhængig af den her, kan man sige, behovstilfredsstillende ro.
Og det man så ser på auraen hos de her mennesker, som så kommer her til efter en tid, det er at ligesom at det herfra omkring her, og så omkring deres aura her, så danser en slags form. Altså kan man sige en sådan slags, ja sådan lidt, den er ikke rund, men den er heller ikke oval, men den har sådan form på den her måde her. Og den begynder så at stabilisere sig, og så begynder den også til at viskere og lyse. Eller der kommer også nogle gange sådan små, fine lys indefra den, ligesom sådan, og den kan også blive transparent og få en masse smukke ting. Og det er så ligesom det begyndende, det man kalder for det højere astrale legeme, som man kalder det for. Og det ligesom er noget som et mål inden for mange af de her meditationsretninger, at man skal ligesom få ligesom komme til den her tilstand, hvor man så ligesom begynder at, ligesom at føle ligesom at man er en personlighed på en bestemt måde, at man har en slags tyngde og sådan ting. Ja, og det er egentlig først her, den egentlige meditation begynder, som har den her oversanselige karakter. Fordi så begynder man ligesom at skal systematisk undersøge verden, altså med sine egne, kan man sige, sjælsevner, eller hvad man skal kalde for, altså med sine følelser, med sin vilje, med sin forstand, med sin fornuft, med sin sansning, med sin kan man sige, følelse for religiøsitet, for æstetik, for naturvidenskab, for almindelige, kan man sige, praktiske ting og sådan ting. Og det er ligesom her, ligesom, at den egentlige meditation kommer i gang, som sagt. Og det er også ligesom her, synes jeg, ligesom, at jeg har en vis, kan man sige, betydning på en række punkter. Fordi når man så skal komme videre på den her måde med sine meditationer, så er det ofte en forudsætning, at man har lært sig og så ligesom at koncentrere sig. Altså det at meditere, det består mange gange i en sådan masse øvelser, som er kedelige, hvor man skal ligesom lære at være nærværende, opmærksom, koncentreret på forskellige måder. Man skal ligesom fokusere for eksempel på nogle ting. Og den her fokusering, som vi nu kan tage udgangspunkt i, funktionen med den, det er ligesom dels at stabilisere sin egen personlighed, sådan at man kan ligesom, når man står overfor den ytre, oversanselige del af verden, som er ligesom det næste skridt i det meditative. Der ligesom må man ligesom så være en meget sådan stærk, kan man sige, nærvær. For ellers kan man ligesom ikke møde den der verden, som så dukker op. Fordi at når man ligesom fortsætter med at meditere på den her måde, og ligesom begynder ligesom mere og mere at integrere den ytre verden, så er man selv i meget stor grad, kan man sige, den, som ligesom er med til at holde fast i den her verden, og gøre, at den kan dukke op for os overhovedet. Jeg tror, jeg vil komme med et eksempel, som er sådan ret almindeligt inden for den, kan man sige, meditative træning, som har sådan oversanselige dimensioner. Og det er sådan, at når man har mediteret i en periode og arbejdet med de her okulte verden og de her usynlige sider, som man kalder det for, så begynder de her at manifestere sig på forskellige måder. Og i begyndelsen så kan det være sådan, at det kan være svært ligesom at så finde ud af, hvad det er for nogen. Man bare mærker det. Det er ligesom, at man lægger mærke til nogle andre ting, end man plejer at lægge mærke til. Men man egentlig tænker egentlig ikke, at det skulle være noget oversanseligt. Og her ligesom kommer jeg ind som en vigtig del, fordi det er ligesom jeg på en måde, som ligesom opdager, at den her verden er oversanselig. At den har en slags oversanselig karakter på den måde, at når man selv begynder at se kan man sige, afdøde mennesker, som dukker op, og som er typisk for de her forløb mange gange, når man interesserer sig for sådan ting. Så lægger man mærke til det, at de her afdøde mennesker, de dukker op, og så kan man måske se billeder af en person, som man synes, man husker og kender, eller
Og i begyndelsen, så kan man tænke, altså, nå, det var bare sådan et land. Men efterhånden, så vil man så lægge mærke til, ligesom, at den her person, hvis den bliver ved, vil dukke op på forskellige måder. Og det gør de nogle gange. Så vil man begynde at mærke ligesom det, at den her anden person, den begynder også ligesom at træde ind i ens aura. Altså på den måde, ligesom, at den ligesom træder ind på forskellige måder. Altså, og så forankrer den sig til en vis grad i rygsøjlen. Men ikke sådan i rygsøjlen sådan fysisk, men i de kræfter, som lever op og ned kørende i rygsøjlen på en række punkter. Og efterhånden, som den her person så kommer nærmere og nærmere, så begynder den ligesom også ligesom at komme ind i ens egen bevidsthed, men også til en vis grad i ens egen krop, kan man sige. Altså ikke sådan fysisk, at det er sådan en besættelse, men det er mere ligesom det, at den her aura, som den anden har, den begynder ligesom også ligesom at gøre sig gældende, ligesom også at tage kontakt med min aura. Og det kan den godt gøre på den måde, ligesom at den ligesom på en måde ligesom begynder at fylde i min aura på forskellige måder. Og det er ligesom, når den anden begynder at fylde på den her måde, ligesom, at, ligesom, at, ligesom på en måde ligesom fylde op ens egen, kan man sige, aura på forskellige måder, at det ligesom, at jeg ligesom bliver nødt til ligesom at træde til på en bestemt måde. Fordi altså dels, så, og det her er også vigtigt, at man så har lært at koncentrere sig og være opmærksom for ligesom, at så kunne skabe og danne, kan man sige, et oversanseligt, i første omgang, billede af den anden. Før man ligesom stiller sig mere direkte over for den anden på forskellige måder. Og det sker på den måde, ligesom, at det så strømmer der ligesom nogle kræfter ned fra rygområdet og lændområdet, som begynder ligesom at så omfatte den anden person på forskellige måder. Og i den her omfattelse af den anden person, så indgår også det, at det ligesom at den anden auras, kan man sige, historie, den bliver også en del af det. Så det er ligesom, at det er den her del af jeg, som opstår nedefra, og som breder sig ud i verden på forskellige måder. Det begynder så at indersøge den anden person, og så, ligesom, så danner den en slags, kan man sige, biografisk, kan man sige, billede af den anden, som jeg får tilgængeliggjort så. Og der går ligesom jeg så ind, og så lægger mærke til ting hos den anden, som har sket, men den ser også på sådan tidshistoriske elementer, som kommer ind i det her på forskellige måder. Og så kommer der så en anden del af jeg, som så kommer ovenfra, og som så strømmer ned, og de to mødes i hinanden på forskellige måder. Og der begynder man så den del af jeg, som er bevidst, kan man sige på den måde, at ligesom den handler med en slags bevidst tænkning, og gør sig gældende. Og på den måde så begynder der så opstå et sam, kan man sige, en samspil mellem mig og den anden, hvor der sker en udveksling af forskellige ting, informationer, meninger og forståelser. Og det er grundlæggende det samme, der sker, ligesom også når man informerer sig om tidligere tider, at man ligesom foregår en udveksling af informationer på forskellige måder. Men det, man så sker hernede i rygsøjlen, den her del af jeg, som breder sig ud i verden, det er, at ligesom, den så ligesom får en sådan karakter, at den breder sig voldsomt meget ud, sådan, så man føler, ligesom, at den bliver ufattelig stor. Og hvis man for eksempel så går tilbage, kan man sige, til det andet århundrede efter Kristus i Egypten, eller sådan sted, så oplever man ligesom, at det ligesom hele ens jeg, altså den har en ufattelig viden om den her historiske tid. Så som er sådan set, altså hvis man tænker på det, så siger man, det kan ikke passe, sådan kan det ikke være. Men det er det, som man oplever, at den her jeg-del af det, den har en ufattelig viden, sådan at den kan finde frem detaljer. Og det her jeg her, det er ligesom, det lever så i en ufattelig del af historien, på en ufattelig måde, kan man sige. Og det er ligesom, det er så den her koncentrationsøvelse, man så har lavet, mens man har startet det meditere. Hvis de ikke er der, og de, kan man sige, færdigheder til koncentration, så kan man ikke holde fast på de her store billeder, som kommer op.
Og så ligesom så begynder ens meditationer at smuldre, og så får man mere sådan indtryk af forskellige oversanslige fænomener på forskellige måder. Og det er derfor lidt særligt det vigtigt at holde fast i det her med, at man ligesom koncentrerer sig, er nærværende på en helt anden måde, end man i dag for eksempel taler om opmærksomhed og nærvær i meditationen. Fordi det er mere over for den ytre verden, kan man sige, almindelige hverdagsindtryk, at man skal stoppe ting, man har tænkt tidligere og sådan ting. Og det er også en del af jeg, men hvis ikke man får fat i den her meget mere omfattende del af jeg, så synes jeg ligesom, at ens meditationer, de kan ikke rigtig føre til noget spirituelt. Ja, og hvis man husker tilbage til det, jeg sagde i den anden blog, hvor jeg beskrev det her, at man kunne træde ud af de her pavillon og nadir-system på en bestemt måde, at man så kunne få en blik for noget historisk, som udfordrer sig ligesom, i periferien af den indre meditative verden. Så er det også det samme, som sker, når man går ind i historien, at man ligesom, hvis man for eksempel ser sig selv, at man har levet for eksempel i Egypten i det andet eller tredje århundrede for eksempel, og sådan, så er det ligesom det en slags form for, kan man sige, sansindtryk, oversanseligt sansindtryk, hvor man ser sig selv i et bestemt miljø på en bestemt måde. Men når man så ligesom skal have fat i sig selv på sådan en mere omfattende plan, Og det er ligesom en højere jeg-dimension, som man også ligesom må tage med i betragtning på den her måde. Så må man ligesom stille sig ind i det her, ligesom. Så må man ligesom begynde ligesom at strømme på tiden, lidt på samme måde, som jeg har omtalt tidligere. Og det man så begynder, ligesom, hvis man går ind i de her erfaringer som med jeg, så kan man se, at jeg ligesom, det begynder man så at opleve som en slags form for medskaber af verden.